Er du? Det ligger godt. Så er det sådan nu, du prøver at tage fra et stikker. Det er sådan den. Jeg har ingen fingre, hvis det er. Au. 2 fingre. 2 fingre. Hvad så? 2 fingre. 2 fingre kusten på bussen. Ej, hvor er det skønt, okay. Lød. Au, min ben. Ja, det gør. Tænk på, Dennis, kan du ikke prøve at rykke toppen til venstre? Ja, okay, det gør den. Det er mig, det er jo. Det skulle jeg holde en gejl. Hvad? Hvordan vil du sætte nogen på det, eller? Nej, det er jo ikke det. Ja, jeg tror også, jeg har helt på glat tøj på det. Jeg rører ikke jorden. Det er svært, ikke, når det er... Jeg rører ikke jorden. Jeg skal lige prøve at se, hvor mange man kan. Hvad laver du? En halv kage. 2 fingre endda. Jeg får ikke flere børn. Du skal ikke have Nej. Du sidder fast lige der. Så får jeg råd i hovedet, mand. Hvad fanden kommer jeg fri? Au! Bare benene over, så læner bagover. We like. Do it again. Do it again. Det var godt. You like? Ike. Jeg skal lave Nej. Hvad skal du lave? Jeg får med også en lille det. Ja, men du lander også hårdt. Hvad vil du lave, siger du? En salto. Prøv. Okay. Ej, så gør han ikke. Det er så rådende. Smadret en kranje. Jeg sætter på gulvet. Nej, du er for helvede. Det bryder sig mig om, du gør. Wow. Jeg har ikke lyst til at køre med skadestuen. Jamen. Ej, det er krybligt. Skal jeg nok pakke? Jeg kommer. Jeg skal tukke på. Det var sgu lige til det roligt. Hvad er du, transformer? Mom! I'm coming back to you. Jeg er bare ikke så godt, ikke? Jeg skal være Rasmus. Det ser smadret ud for dig. Kæft, mand. Nej. Jeg skal lave Rasmus. Jeg skal lave Benjamin. Benjamin. Du kommer over til dig, mand. Jeg går på noget sikkert, ikke?
Sådan.